Damn! Jeg tror ikke, de har det særlig godt. Hvorfor? Fordi at det må ikke være særlig rart, at ens familie bruger penge op. Det synes jeg er en dårlig idé. Hvorfor? Fordi man kan bruge sine penge på meget andet. Så tænker jeg på en mand, der spiller meget Ludo, men det er vel en mand, som spiller rigtig meget. Altså ikke sådan noget Ludo, men så må man måske tage på sine penge. Nej, det er ikke lige mig. Hvorfor? For det interesserer mig overhovedet ikke. Byd velkommen til Morten Ståendal. Tak. Hvor meget omsætter I for? Jamen, vi omsætter for 3,7 millioner om året. Okay. Er det mest mænd, eller er det mest kvinder, der generelt spiller? Altså, jeg tror, der er en overvægt af mænd, som kommer og handler. Hvad bliver det mest spil? Det er primært skrab i alle mulige forskellige afskygninger, men ellers så er det mest lotto, der går over. Så er der nogle få, det er primært unge mennesker, der spiller odds. Hvornår på ugen bliver der mest spil? Altså 50% af omsætningen ligger fredag og lørdag. Og hvor meget tjener I cirka på det? Ja, vi tjener ikke så meget på det, vi tjener 8%. Ja. Så jeg tror, det er omkring 300.000 om året, ud af en omsætning på 3,7. Ja. Og så er der så en grænse, hvis der for eksempel er en, der kommer og spiller 3 gange om dagen. Eller hvis nu man siger, at det I kan Hvis der er nogen, der er afhængige af at spille? ja, altså I kan se det på en eller anden måde. Altså der er ikke, der er ikke nogen register for, at vi må ikke sætte nogen grænse. Okay, så I må ikke blande jer sådan, hvis nu det er en. Nej, det må vi ikke. Og så har I nogensinde prøvet ved, altså her i butikken, om der er nogen, der har vundet stort, f.eks. lotto? Nej, ikke meget bekendt. Okay.